Når man skal fotografere, så er der 3 ting, man skal huske. Man skal huske at finde en location, der har en god baggrund. Simpelthen finde et sted, der ser fedt ud, hvor man kan sige, okay, det her sted her, hvis jeg stiller ham op foran den der væg eller den mur, eller stiller ham her, så ser det rigtig, rigtig godt ud. Det skal man finde. Det næste, man skal gøre, det er, at man skal prøve at finde en god vinkel, en god måde at fotografere på. Når der er sådan, vi fotograferer, så har vi jo et kamera med, som er måske sådan et kamera som det her, som er et forholdsvis stort kamera, men hvor vi kan stå og fotografere og finde nogle ordentlige vinkler. Prøve at bevæge sig lidt rundt, når man skyder. Men hvis ikke man har et specielt stort kamera, det betyder ikke noget, så kan man i princippet også bare bruge sin mobiltelefon og så tage billeder med den. Så når man står og skal fotografere, find en baggrund, der er god, og så find et sted, find en vinkel på at gå ned i et knæ, på at gå op, stille sig på et eller andet, og så på at tage billedet. Og det sidste, man sådan skal huske, den tredje ting, det er, at man skal være sikker på, at der er okay lys, så ikke folk de bliver for mørke i hovederne, eller der kommer for meget skygge. Og så er det godt, at man lige prøver at kigge på, hvor er solen henne, hvordan kommer lyset ind i rummet, hvordan kommer lyset ind her ved væggen og på muren. Og så prøv lige at dreje folk lidt, så de står sådan rigtigt i forhold til, hvordan lyset det kommer. Det er i princippet de 3 ting, man skal huske, når man står og skyder. Og hvis man gør det, så kommer man nogenlunde i mål. Og her er nogle eksempler på nogle billeder, vi har taget, fordi noget af det, man skal huske, det er blandt andet at tage noget, hvor man er lidt på afstand. Og her har I et billede af en mand, der kommer gående ud af en vej, og det er taget lidt på afstand, kan I se, hvor han kommer gående i baggrunden, der er en brændende bil. Det er noget, vi har lavet i Photoshop og sat ind bagefter. Og så kan man se det billede, og det er ligesom sådan et billede i fuld figur. Men vi har også lavet et billede, hvor han er helt tæt på ansigtet, hvor man kan se, det er sådan lidt lyset er sådan meget hårdt i det, der kommer lidt skygge og sådan noget. I princippet er det bare en malerlampe, jeg har tændt og så sat på, sådan, så det bliver meget hårdt. Og så har jeg prøvet at lave et billede. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at lave et billede, hvor det så ud som han lå under vandet, men det kunne ikke lade sig gøre at komme ned under vandet. Så derfor så lavede jeg et billede, hvor jeg tog sådan noget blåt filter i Photoshop, som jeg kunne hive ind over. Og så i Photoshop så lavede jeg bare billedet blåt. Så ligger han i princippet bare på gulvet, og jeg står på en stol. Så det er meget enkelt at lave det på den måde der. I Photoshop der kan man lave rigtig mange tricks og få billedet til at se anderledes ud, og man kan ændre nogle små teknikker. Og det er en kæmpe stor hjælp, når man skal fotografere. Men når man er ude at skyde en person, så også husk en anden ting, det er at tage mange billeder. Skyd så meget, man overhovedet kan, og så har man meget mere at vælge mellem, når man kommer tilbage. Held og lykke med det. Jeg håber, det bliver en super sej avis, I får lavet.